Martin hører musik, det er Rocky. Jammer hele turen ligesom Bobby. Lærerne det er Kelly og Louise. Vi hiver 12-taller som hobbies. Ruller op i skole med en skoletas. Fuck de andre årgang, de ved lige om det. Over timerne, det er daglig pjek. Sidst på året kunne vi godt gå fra værtshæk. Farvel fra drengene, vi har stadig ikke lært at spare på pengene. Vi tager ikke lån, må vi ikke få clean stone. Det skulle træls være jask, ungen indsamler telefon. Bitch, Jonas fylder tærter og efterlader din mor i underlivssmerter. Jonas snakker lort om din mor, men Stefan er en ægte løvbror. Martin hører musik, det er rock. Jammer hele turen ligesom Bobby. Lærerne det er Kelly og Louise. Vi hiver 12-taller som hobbies. Ruller op i skole med en skoletas. Fuck de andre årgang, de ved lige om det. Over timerne, det er daglig pjek. Sidst på året kunne vi godt gå fra værtshæk. Hjemmeregning lavede vi ikke har fortrudt, for vi regner det hele ud sammen med rot. Vi slutter dagen af med et bank i krog. Nu skal vi videre ud og have noget sprut. Presset til tår, snak med Busborg. Han er stående og bravnet, så Sushan Hotel. Ja, det går så godt, vi kalder ham Kadel. Ine, det er drengene, ja det er en hit. Martin hører musik, det er Rocky. Jammer hele turen ligesom Bobby. Lærerne det Kelly og Louise. Hiver 12-taller som hobbies. Ruller op i skole med en skoletas. Fuck de andre årgang, de ved lige om det. Over timerne, det er daglig pjek. Sidst på året kunne vi godt gå fra værtshæk.